Springvandet i parken af Nis Petersen. Ved dag er du bare et irret rør af kover i kummens granit, og strålen, der næppe når op, før den dør, er så kummerligt tynd og forslidt. Ved dag vasker snavsede unger ben og slider din kummes kant, og de strider med alle de smukke sten, som engang var din stråles drabant. Men ved nat, når parken er dyb og sort, kun brudt af en gruslys gang, der hører man langt fra en sprød akkord af en munter og tårerfuld sang. Og for alle de elskende unge par, når din stråle af sølv op til Gud. Alle elskende sover til dig de bar, og du viskede dem nemsomt ud. Din klinger musik er et dunblødt flor om hver ordløs og skælvende ed. Og tusinder kajtede, klodsede ord blev vist om her i din fred. Atom på atom har du nat efter nat malet tiden i glemslens skød. Til unge forbavset så træer og krat stå grønne mod østhimlens glød. Ved dag er du bare et irret rør af kover i kummens granit. Ved nat er du drømme om myrter og slør, og i mørket et lysvæld af hvidt.